Velkommen alle fyrværkerientusiaster og pyromaner ved Mellemsøs med. Velkommen til mine rester fra 2014-2015. Der er nok mange på mine kanaler, der siger, what the hell, der er sgu da ikke nytår endnu og sådan noget der. Men jeg ved, der er mange af jer derude, der gamle, der simpelthen ikke kan vente til nytår, eller kan vente til at se nu før nytår. Så jeg valgte, så laver jeg sgu en video her, fordi jeg har prøvet tidligere også selv at være lidt sådan et fyrværkeri-freak, hvor jeg tog allerede i sommer og sad og kiggede på de gamle reklamer, og valgte fyrværkeri, jeg skulle have et halvt år tidligere, før rigtig reklamer kom ud og sådan noget. Så tænkte jeg nok, at mange af jer som mig engang, der er rigtig gerne vil se en fyrværkeri sådan lidt tidligere, i hvert fald måneder før, ikke kan vente til nytår. Så mange af os er for jul, som nogen, der kan vente til jul. Det fatter jeg ikke. Altså, jeg har sådan mere med nytår. Jeg må indrømme, jeg kan godt vente til nytår nu. Jeg kan godt vente til, at der kommer noget, for jeg er sådan lidt... Nå ja, jeg kan lave så meget, jeg kan spille spil, og jeg kan snakke med venner og alt det der, så det er ikke et problem mere. Men det var der en gang, hvor jeg sådan lidt var det eneste, jeg tænkte på, det var fyrværkeri og sådan noget, så ja. Men jeg vil tage hver eneste ting, eller ikke hver eneste ting, i hvert fald meget af det vil jeg tage, og så snakke om tingene. Jeg vil tage nogle raketter heroppe, her og nogle raketter, nogle bomberør og sådan noget, vil jeg tage op, og så snakke om den ene ting. Jeg vil nok ikke tage alle i den pakke der, og så sige, snakke om hver eneste lille bit ting, det der. Jeg ved, det, der er barrier og noget. Ja, der er lidt rester her, og ja. Så starter vi i det små. Jeg har lige nu udpakket i sådan et, hvad man egentlig får med her i. Det eneste, der ikke lige er pakket ud, det er de her heksehylde der, men det er ikke... Jeg vil sige, jeg tror ikke, det er så interessant at kigge på nogle heksehyl. Jeg kan huske, det er nogle af de heksehyl, der faktisk er... Jeg kan huske, der er 1,2 gram kul i de der heksehyl der. Men ellers, hvis jeg kommer til... Hvis jeg gider ikke til at finde nemvægten og alt det der. Det er så for lang tid, så jeg kommer til at skrive det på noget af det. Jeg er nok ikke til at skrive det på alle de små ting her. Jeg synes faktisk, det er så vigtigt, hvad der er i. De små ting, og det er sådan noget, man kan lidt sjovt med. Men jeg tager den her op. En lille fontæne. Fontæner har man nok sætte nemvægten på, men jeg har nok ikke sætte nemvægten på højpumper og sådan ting her. Bare lige en running her. Så vidt jeg husker, hvis jeg ikke er dum, så er det samme krudt i, og det er faktisk fuldkommen det samme fontæne, som den er henne. Så jeg ved ikke lige hvorfor. Det er så vildt helt lorsk. Og ja, det sker. Jeg skal lige så sådan der. Sådan. Men ja. Det er ikke det mest professionelle i verden. I know. Jeg vil ikke tro, hvad jeg fucking har stillet mit kamera på, eller min mobil på, for at få det her til at sidde op. Det er endnu værre. Nogle cracking balls. Det er ikke de bedste i verden. Hvis jeg har nogle af de bedste, det er sådan, man kan få i T. Hansen. Jeg ved ikke, om de sælger dem mere. De kan jo altid bare fuck det helt op, og så lave noget andet. Og nogle røgbomber. Eller røgskyer igen. Whatever vi vil kalde dem her. Og sådan en form af sådan nogle små sole med, jeg vil sige, jeg synes ikke, de er så sjove igen, dem her. Men dem får du med. Jeg skal også sige, at de ændrede den her pakke mange gange, siden jeg fik den første gang. Husk, det var det første fyrværkeri, jeg fik, det var sådan en pakke her. Og der så den helt anderledes ud. Der fik man helt andre container med. Det eneste, der faktisk er med, som stadig er med, det var Kraken Balls, altså dem her. Og så de her fontæner her. Det var sådan en, fontæne dengang, en anden kald fontæne. Man fik med. Man får vist 2 kajlfontæner med, så vi det husker. Der er en der også, som vi ser der. Men ja, så får man en del forskellige fontæner med. Det er en fin pakke til prisen, vil jeg sige. Og vi fortsætter i det lidt små. Her har min random kasse her. Og vi har nogle hækstyl her. Jeg tænker, jeg vil ikke lave en lille optagelse, men bare kun lave hækstyl. Så tænker jeg, så tager vi min tilfældige boks her med alle mulige random i. Nu håber jeg sådan der, sådan her. Det er nogle fede nogen. Jeg er ikke rigtig for nogle steder at sige, de er de bedste der. Det er ikke rigtig... De er sjove. Ja. Så er det små jordsul her igen. Jeg synes ikke, de er så sjove igen. Men de er der. Lidt ligesom de andre i den anden pakke. Dem er de faktisk lige en tand sjovere. End dem er i den der Harald pakke der. Så er de der Kraken Balls, det er dem her fra T. Hansen, som jeg ikke ved, om man kan få mere. Man kan få med i det her år her. Sidste år kunne man godt, men jeg ved ikke, om de får noget op, der kan man ikke få dem. Men ja, de er fede. De bedste, man kan få på markedet lige nu. Eller hvis de stadig er der i år. Den her, det er også sådan en random pingfontæne, man kan få for noget restsalt i T. Hansen for nogle år siden. Og sådan en heksehyl fra, jeg tror, hvis det var noget Harald Nyborg, det der, man fik med for noget gratis noget fra 50'er. Et hækshjul derfra. Ja, man kan ikke få det mere, så... Men det er vist et fint hækshjul, tror jeg.
Og så er der nogle, sådan nogle, hvad nu de kalder dem, eller hvad jeg kalder dem. Det er i hvert fald det der, sådan, det er sådan noget crackning noget. De er fine nok. Og dem er det vist dem for T. Hansen, de små af dem. Jeg ved ikke, hvad den anden der kommer fra. De er også fede nok, det er ligesom en cracking ball. Tror jeg, hvis man åbner den, hvis det er samme. Hvad har vi ellers? Så har vi selvfølgelig nogle heksehyl for T. Hansen. Jeg vil advare mod at købe dem, fordi jeg synes ikke, de er særlig gode. Jeg synes, de siger ikke en skid, og de flyver ikke, og jeg vil sige, det er penge ud af lommen, lige hvor billigt det er. Det er derfor, at jeg vender tilbage, hvad fanden snakker om. Det er derfor, jeg lige vil snakke om de heksehyl er bag ved dem her. Så hvis jeg lige sætter det her lidt til siden. Så vil jeg snakke om de her helt vildt sindssyge dyre heksehyl. Jeg ved godt, de var faktisk rim. Det var fordi, der var noget tilbud, noget handløber tilbud. Ikke om de har det over, men... Ja, yeah. Det er nogle heksehyl. De er mega, mega fede. Hvis jeg lige kan få dem åbnet op. Jeg fik ikke fyret så mange om med mor. Jeg får aldrig fyret ret mange heksehyl af nogen grund, fordi jeg er sådan, altid bange for, at jeg sparer altid for meget, synes jeg selv. Men her er de. De er skide bøjet, og de... Ja, men det gjorde ikke noget. Det gjorde, at de fløj endnu mere åndssvagt. Det er nogle heksehyl, der siger noget og stadigvæk flyver. Så vi har nogle heksehyl, der stadig ikke flyver og siger noget, så skal I købe dem i handløber, hvis de ellers har dem i år. Igen, I don't know, men hvis de har, så køb dem der. Ligegyldigt om de er bøjet eller fanden de er, det gør egentlig ikke særlig meget. Det gør også nogle gange, de springer sig, men der skal man lige være lidt ekstra forsigtig. Så vil vi komme til lidt større igen, det er ikke det helt store, for det er jo først til nytår. Det er jo igen nogle små rester, jeg er tilbage. Her har vi en fontæne for det, som mange hedder Grand Prix XO. Jeg vil sige, jeg vil snakke om bare fontænen her. Det er en rigtig fed fontæne, faktisk. Ikke tage fejl af størrelsen, det er en rigtig, rigtig fed fontæne. Jeg vil sige, den er meget, meget federe end mange af de andre fontæner, du ellers kan købe for sig selv. Jeg synes, hvis du bare vil have nogle fontæner, og du ikke gider at bruge 100 kroner eller 60 kroner for fontænen, så kan du så godt nøjes med de her fontæner for Grand Prix XO. Jeg lyver ikke, når jeg siger, at det er nogle af de fedeste fontæner, jeg har haft overhovedet. Jeg synes, det er rigtig, rigtig fede. Det kan godt være, der engang var nogle kejlefontæner med i det her så mange her, men jeg synes, jeg har aldrig haft de her kejlefontæner, men jeg synes i hvert fald, de skulle pengene værd for dem med. De er rigtig, rigtig gode, og de er rigtig små godt nok, men ikke tage fejl af størrelsen, de er rigtig, rigtig fede. Så er der det lille batteri her fra Troldmands æske. Jeg kan ikke så meget sige, de minder mig om de andre små batterier. Igen, jeg synes faktisk, de er rigtig fede, de små batterier. Jeg synes, mange af de her små batterier, de er pænere, de er lidt større batterier, der koster 100 kroner, fordi de skuddene kommer for langt op, og de bliver ikke større af det. Ja, det kan godt være bare lidt længere tid, men det bliver ikke derimod flottere af det, det bare kommer højere op. Men ja, det er nogen, der nok vil sige, at det bliver flottere, fordi det kommer højere op. Men I don't give a shit. Jeg synes, de er flotte, dem her. Jeg synes, de... Igen, Trollmanden Æske også et rigtig fedt sortiment. Jeg vil dermed sige, at man er fontæner, så må man hellere købe Grand Prix XO, fordi de fontæner i Trollmanden Æske er ikke det, man sådan siger wow til. Men ja. Så valgte min kamera lige pludselig at trods tyndekraftens love, så derfor væltede det. Her har vi et batteri fra Rømø, eller festbatteri, som man engang hed. Det her, det er et batteri, jeg helt klart kan anbefale, eller sortiment, hvor man får tre batterier med, kan jeg helt klart anbefale. Hvis du har 100 kroner, eller 150, eller sådan noget, du vælger at købe et batteri, så vil jeg vælge at købe tre små af dem her, fordi de er klart federe end et andet 100. Jeg har haft mange sådan 100 skuds batterier, eller 100 skuds batterier, jeg vil snakke om. Batterier, der koster 100 kroner, og det her, det er altså flottere end et andet batteri, som jeg vil i hvert fald sige, at det er meget, meget flottere end nogle batterier, jeg købte sidste år. Jeg blev lidt skuffet over dem, fordi jeg synes, de var meget, meget fede på videoer og sådan noget, men ja, jeg ved ikke, om det er bare med mig. Men jeg synes i hvert fald, de var federe, og jeg kan helt klart anbefale, selvom det er så mange, hvis det kommer igen. Det vil altid vide, om de fucker det helt op, eller kommer noget helt nyt igen. Der er ikke noget vejen med nye ting, jeg kan bare bedst lige købe noget, jeg ved, hvad jeg er. Men jeg tror også, mange andre, der synes det samme. Men ja. Nu har jeg så valgt at stille min kamera ned på bordet. Jeg håber ikke, det gør for meget. Men her har vi fundet nogle små kugleraketter. Eller de er sådan ikke små, eller jo, de er små. Men de ser meget, meget flot ud på himlen, vil jeg sige. Hvis man går efter nogle raketter, og man heller gang 10 på, de er pæne, så gå efter de små kugleraketter her. Fordi det gør, at de ser små ud, men de er så meget, meget flotte i forhold til de der andre hatteraketter. Hvad fanden man kalder det? Normale raketter, I don't know. Men det er søjleraketter, man kalder dem. Men ja. Yeah. Gå efter hulraketteren. Vi går efter det så mange, der hedder, så mange
men mange nok kender det, som hedder Stavns Glint, hvis den vil glemme det. Den her raket, den kommer fra festpumpesæsonen. Jeg kan godt lide kugleraketter, så derfor holder jeg mig meget til at købe, når jeg køber så mange, køber jeg simpelthen kugleraketter for nu af. Fordi jeg har haft tidligere raketter, hvor der ikke var lige så flotte. Det var cylinderraketter, der kan også godt være flotte, men så vil jeg hellere holde mig til sådan noget, hvor man får nogle med, hvis man ellers skal købe nogen. Den her, igen, den er også en, der kommer fra det der festpumpesæsonen. Så kommer vi til, den her kommer fra Trondheims Æske. Igen, der får man solraketter med, de er også fede nok, men det er ikke det, jeg går efter, når jeg køber så mange. Det er mest fordi de batterier og alt muligt med. Så ja. Her har vi en anden raket fra ja, fra Trondheims Æske, hvis jeg altid kan få det sagt. Og her er den samme igen. Jeg håber selvfølgelig, at jeg ikke har glemt at fucke helt op med at skrive nemt, hvilken jeg skriver, hvor de ser ud. Jeg vil sige, personligt elsker jeg kugleraketterne mere, end jeg elsker solraketterne. Jeg kan bedre lide designet på solraketter, men det er sådan noget andet. Man skal helst gå efter, hvordan de ser ud, og ikke hvordan designet ser ud, fordi så kan du blive slemt skuffet over nogle ting. Men ja, lad os gå videre. Ja, her har vi en raket fra Trollmands Æske. Jeg kan allerede se, det står Sølv Crackling. Det er faktisk en fed raket, den her. Selvom det er en søjleraket, selvom jeg har sagt før, at jeg synes, skulderraketter er fede. Men jeg synes også, den her er også rigtig, rigtig fed. Så er den her fra Grand Prix XO. Jeg vil sige, det er en rigtig, rigtig fed raket, den store her. Jeg vil så dog sige, de her små nogle her, de kan godt blive rimelig kedelige. Jeg vil sige til dem, der har lavet Grand Prix XO, eller i hvert fald til dem, der har købt Grand Prix XO, lad med at købe dem på grund af raketterne. Så køb Trollmands Æske i stedet for. Det kan godt være, der ikke er lige så mange kender med deri, men de er flottere. Og der er forskellige. Se, det var fint nok, hvis nu, at der var 10, der er 10 raketter de små her, men hvis du var i hvert fald 3 forskellige, eller 2 forskellige, men de har valgt at sige, alle sammen skal være rød med klitteren. Og det er lidt kedeligt at se den samme raket. Det er ikke særlig, den flyver rigtig højt op. Men der er ikke nogen, der er ikke ret, det er ikke så sjovt, at den flyver særlig højt op, når den giver sig et stort brag, og det er ikke særlig, det bliver ikke udspredt så meget. Så derfor kugleraketter bedre. Små kugleraketter, de kan flyve ikke særlig højt op, og der beholder den. Der er også masser af brag i dem. Så holder jeg til kugleraketter, hvis jeg køber raketter, vil jeg sige. Igen, det er min mening. Det er ikke aktuelt, vel? Altså. Her var det lille bomrør, så det var faktisk meningen, at jeg skulle med ind lige for lidt siden, men ja, jeg er lidt hurtig her, men her er et lille bomberør. Igen, det er fra Grand Prix XO. Det er et fedt lille bomberør, det er faktisk fedt bomberør det her. Man får også et bomberør med Trondheims Æske, men det er kun ét. Jeg vil sige igen, nu har jeg sagt meget sådan om Trondheims Æske og hvad der hedder Grand Prix XO. Jeg vil sige, de er begge to fede, de har bare hver deres svagheder. Trondheims Æske har fontænerne, Grand Prix XO har raketterne, så ja. Yeah. Igen. Jeg vil ikke sige, at der er et, der er bedre end andre. Jeg vil bare sige, at jeg er begge to. Jeg kan lide dem lige med højt. Så ja. Yeah. Men jeg håber, I fandt den video her underholdende. Igen, jeg ved godt, det er ikke det mest professionelle i verden her. Men det er det, jeg har filmet med, og jeg har ikke rigtig en stativ til at stille op og sådan noget. Men I fandt den her video underholdende. Igen, det er ikke en fyrerikanal som sådan. Der er stadig kun gameplay, som man plejer og sådan noget. Det er kun til nyere op af, der kommer fyrerivideoer op. Så ja, det er ikke fordi, der kommer flere op. Der kommer kun en måned før, eller halvanden måned før, der kommer en næste fyrerivideo op. Så jeg vil bare lige sige det, inden jeg går. Men i hvert fald, hvis I kunne lide videoen, så like den. Subscribe, hvis du vil se mere. Indtil sidst næste gang, så er det godt. Bye.